Nu vil vi forklare beviset for sinusrelationerne. Vi har valgt at gøre det for B er lige med C. Man kan også gøre det for A er lige med C, eller A er lige med B. Til at starte med, så tager vi sinus til B, som er lige med den modstående katete divideret med hypotenusen. Så vi starter med at skrive sin B er lige med H divideret med C. Og herefter skal vi så isolere H, og det gør vi ved at gange C på begge sider. Så vi skriver sin til B gange C er lige med H divideret med C gange C. Og her kan vi så se, at C'erne de går ud på begge sider, så det kommer til at hedde H er lige med sin B gange C. Det samme skal vi så gøre for C divideret med sin C. Her tager vi bare den her vinkel, som er lige med den modstående katete divideret med hypotenusen. Og den kommer så til at hedde sin C er lige med H divideret med B. Og her skal vi bare igen isolere H, så den kommer til at hedde sin C gange B er lige med H divideret med B gange B. Og her går B'erne ud med hinanden, så den kommer til at hedde H er lige med sin C gange B. Nu. I og med at H både kan regnes ud som sin B gange C og sin C gange B, vil det betyde, at man kan sættes lighedstegn imellem. Og derfor kommer den til at hedde sin B gange C er lige med sin C gange B. Herefter skal vi isolere B, og det gør vi ved at dividere sinus til C på begge sider. Så den kommer til at hedde sin B gange C divideret med sin C er lige med sin C gange B divideret med sinus C. Og derfor går de der ud med hinanden, og så kommer den til at hedde sin B gange C divideret med sin C er lige med B. Så skal vi have flyttet sin B fra den her side over til den her side, og det gør vi ved at dividere på begge sider. Så vi skriver over sin B gange med C divideret med sin C, og det sætter vi i parentes og dividerer med sin B. Og det gør vi også på den anden side af lighedstegnet, så det hedder B divideret med sin B. Og de her de går ud med hinanden, og tilbage står C divideret med sin C er lige med B divideret med sin B. Og så har vi beviset sinusrelationerne, og det er også det, vi startede med.